Jeg hedder Charlotte Mujal. Jeg er ungecoach, foredragsholder og mindfulnessinstruktør. Jeg hedder Louise Tjøstergaard. Jeg er EMCC-certificeret coach, EFT-behandler og mor til to. Konceptet Byg Bro, Skab Ro er et 12-ugers forløb, der henvender sig til indskolingsbørn og deres forældre. Det er bygget op omkring tre temamoduler og starter altid med et introforedrag til forældrene. Og hvorfor laver vi et introforedrag til forældrene? Det gør vi, fordi de er nødt til at blive involveret i, hvad er det rent faktisk, der skal ske de næste 12 uger. Det første temamodul handler om, hvad føler jeg? Hvad er følelser? Temamodul 2 handler om, hvordan viser jeg mine følelser? Og temamodul 3, det handler om, hvordan udspiller mine følelser sig i samspil med andre. Når det er, at vi har børnene i den her ene time om ugen, så skabes der en fantastisk stemning. Der skabes en rolig stemning for børnene, som jo egentlig er det, som vi rigtig gerne vil transmittere over til de her børn. Et, fordi de har en travl hverdag. To, fordi det er jo det, vi elsker at lave, og jeg er jo mindfulness-instruktør, så jeg synes, det er utroligt vigtigt at få børnene ned i gear, og de bliver rigtig gode til at mærke sig selv. Ja, og sådan, det er sjovt at være her, fordi du lærer lidt mere, end man bare gør på hverdag. Okay, hvad er det, man lærer? Du lærer at være lidt mere afslappet, hvis der sker en meget ny ting. At være lidt mere afslappet, så du ikke bliver så vild. Okay. Man lærer også at lave følelser. Den primære årsag til, at forældrene skal være med i det her forløb, det er jo, at det er det, der er det helt nye i konceptet. Det er hullet i markedet, som vi søger at dække. Det her, det handler om, at børn og deres forældre skal have en fælles platform og en fælles forståelse for de værktøjer, som de skal arbejde med derhjemme. Og mere ro i vores familie, Lille. Min far er blevet mere rolig, og synes jeg, han er også blevet mere sådan, han nu er lidt mere styr på følelserne og sådan noget. For at forklare lidt om stemningen, når det er, at de her børn kommer ind, så kommer de jo ind lidt urolige, fordi de har haft undervisning hele dagen. Og så kommer de ned på måtten, og det er faktisk der, de lander. Altså helt nede i kroppen lander de. Og de kan mærke det helt nede i deres kroppe, og det er så rart for dem, fordi de får endelig en time om ugen, hvor de bare kan være dem. De behøver ikke at tage stilling til noget. Og så ved de, at de er i trygge hænder i den her ene time. Det skaber en øget indlæring. Et større fællesskab blandt børnene i klassen, og dermed mindsker mobning og øger trivsel og øger indlæring for de her børn. Al forskning viser, hvis fællesskabet har det godt, hvis der er tryghed og plads til forskellighed, hvis der ikke er ensomhed til stede, hvis der ikke er skolelede, og ikke mindst, hvis der ikke er frygt og angst. Og frygt og angst kan man være med til at forebygge som forældre, hvis man kommunikerer med hinanden. Hvis vi lærer vores børn at sætte grænser og sige nej og sige stop, og fokusere mere på, hvordan har du det, end på de høje resultater. Det bygger en bro, altså det er i virkeligheden det, det gør. Altså det giver bare en åbning i forhold til at få snakket om, hvordan dagen er gået nede i skolen, og det giver en mulighed for børnene til at kigge udtryk for deres følelser. Og så skaber det bare denne her sådan ro omkring det, og evnen til at finde sin indre ro også. Så det, altså konceptet i sig selv, siger det hele. Ja. Det virker bare. Hvis I sidder tilbage med en interesse i at høre mere om Byg Bro, Skab Ro, så er I mere end velkomne til at kontakte os. Ja. Og så kommer vi ud, og så tager vi en snak om, hvordan det her det kan passe ind lige netop hos jer. Som skole eller i kommunen. Vi glæder os ja. Til at høre fra jer.